Findes der virkelig kun pingviner, der hvor der er is? Det skulle man jo næsten tro, eftersom den bedst kendte pingvin, kejserpingvinen, lever på Antarktis med temperaturen helt under frysepunktet. Men faktisk lever der pingviner på hele den sydlige halvkugle. De findes både på Antarktis, i Afrika, Australien, Sydamerika, ja endda så langt mod nord som på Galapagosøerne. De sydamerikanske pingviner kan under deres vandring efter føde bevæge sig både ude i junglen og endda helt ude i ørkenen, hvor der ellers er kogende varmt. Pingviner lever hovedsageligt af fisk og små krabstyr, og når de svømmer, ja, så ser det nærmest ud som om, at de flyver under vandet, sådan som de basker med deres sluffer. Kejserpingvinen kan i øvrigt dykke næsten 40 meter i jagten efter føde, så man godt nok sulten, hvis man vælger at dykke så langt. Pingviner er uden tvivl de smukkeste og mest interessante fugle overhovedet. Man kan ikke undgå at komme i julestemning med ønsket om en hvid jul af at kigge på kejserpingvinen, også selvom at den ikke findes i de nordiske lande.